Oh, hej folkens! Oh, hej folkens! Velkommen til et spil, hvor at man... Ja, hold op, slår græs i dag! Vi har en gammel rusten græsslåmaskine. Ja, vi er seje! Det er ikke sejt at have en rusten en. Prøv lige at se, hvor rusten der. Du bevæger ikke engang dine ben, når du løber! Okay, nu gør du. Den er mega rusten. Skal vi så bare slå græs? Er det det, som det her spil er gået ud på? Ja, så slår vi græs. Ja, skal vi bare slå græs? Hey, slår jeg bare græs? Åh, hvor hyggeligt. Jeg synes, det er min græsslåmaskine, ikke? Er det en el-græsslåmaskine, eller hvad? Jeg synes ikke rigtigt, den man kan samle blomsterne op! Jo, man kan samle blomster op. Nej, synes, man samler ikke blomsterne op, men kører dem over. Okay. Er voldsomt alligevel. Ja, ej, men... Okay, altså nu kan vi... Nu fuldt, så kan vi sælge græsset. Og så får vi så penge. Så man sælger græsset? Ja, vi sælger græsset. Hvem vil sælge det til køerne? Og så kan man købe en ny græsslåmaskine. Jeg kan købe en basic. En basic græsslåmaskine? Så kan jeg købe den. Sådan der, nu har jeg en basic. Åh, blomsterne er mega søde. Jeg har en basic græsslåmaskine nu. Okay, det går stærkt for at sælge. Hold op. Den instant fylder op, den der basic en. Okay. Hold op, den er hurtig. Så folkens, det vi faktisk gør i dag, det er faktisk meget casual det her. Det er casual. Jeg kan... Hold op, det går stærkt. Kan jeg købe nogle bedre bags? Nå, der er shoppen. Okay, jeg kan købe en bedre bag. Det er nok være en god idé. Og vi kan købe bedre speed og range. Okay, det er sådan rigtig... Det går rigtig stærkt med at upgrade det her spil her. Hold det op, mand. Nej, hvor er det hyggeligt. Det er bare sådan, det er bare at slå græs. Og så er der sådan en tier. Eller upgrade. Nå, no, speed, range, back. Hvad har du taget? Jeg har taget back og speed, fordi det går... Har du upgradet din græsslåmaskine nu? Ja, det har jeg gjort, ja. Ja, for det går jo sindssygt hurtigt med at fylde op. Jeg tager speed, så. Ja, jeg tog også nogle gange speed og back. Speedy Gonzales. Hvor nu man kigger i sin... Jeg har da ikke allerede taget græsslåmaskinen... Hvad er det der X2? På? Har jeg allerede taget græsslåmaskinen på mig? Du skal bare trykke 1. Nå, det er den, jeg equipped. Ah. Ej, hvor... Så okay, jeg har den der. Jeg har den gule nu. Jeg har stadig en røde. Hvordan kan du være så hurtig til at slå græs? Er du bare sådan rigtig... hvad nu det hedder? Nørd? Ja. Det er lige det, der er tilfældet, du. Hold da op, det gik hurtigt med at slå græs lige pludselig. Det er det, når du har den der, så går det sindssygt hurtigt. Holy moly, det går fast. Og den gule her, den er også mega hurtig. Jeg ved ikke rigtig, hvad man kan bruge de der blomster til. Men jeg regner med, at det er en god ting at samle blomster. Altså, blomster er meget cute. Det er bare lidt synd at køre dem over. Jeg fik 13.000, okay. Så hvis jeg upgrader noget speed og noget range, så tror jeg, at man kan slå hurtigere græsset op. Okay. Jeg kan godt lide det effekt, at man faktisk både kan hoppe og... Du ved, man både kan hoppe og slå græs. Kan man det? What? Hvordan kan man hoppe med dem? Vi er stærke, må jeg sige. Det må være fra Lifting Simulator. Ja, det må jeg sige. Vi må virkelig have fundet ud af Lifting Simulator. Det tror jeg helt. Nå, vi kan også få pets! Og Kaja er herinde. Hvis man kunne få sådan nogle blobs. Jeg kan lide Kaja allerede herinde. Hello Kaja. det er nice, at det vil blive en tradition, at Kaja altid joiner i vores pets, Roblox-spil. Pets. Hvad koster det? Det koster 25.000, okay? Det er ikke særlig dyrt at få et pet. Upgrade. Og man kan også få 150 blomster, kan man få et pet. Nice. Hvor er det hyggeligt, det her spil. Hvorfor har vi ikke spillet det noget før? Vi slår bare græs. Hvor er det er bare at slå græs. Jeg har opgraderet min range. Jeg har også opgraderet min range en enkelt gang. Så tager den vel noget mere græs ud i kanterne? Men nu hvor vi alligevel slår græs, skal vi så ikke også lige snakke om, at... Om folk ikke også snart glæder sig til sommer? Jeg glæder mig til sommer. Jeg vil gerne sommer. Jeg savner også sommer. Men jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, det er lidt spooky, at vi ikke har haft sne endnu rigtigt i år. Jeg tror altid ikke, du skal regne med, at vi nogensinde får sne i år. Jeg tror slet ikke, vi får det. Jeg synes, det er mærkeligt, fordi de to sidste vintre, vi har haft, de har været sindssygt kolde. Så jeg er sådan lidt, jeg har min bange anelse om, at vi får sådan en delayed sne her til marts-april. Jeg har fået en græsslime. Nå, jeg vil også en slime. Den koster kun 25.000. Det går jo ret stærkt for at få det. Jeg har købt min gule græsslåmaskine nu. Er du bagud eller sådan noget? Nej. Det har jeg allerede. Hey.
Åh, nu er den gul. Åh, hvor er den fin. Åh, hvad? Den er gul. Jeg skal have den grønne. Den grønne, den er min farve. Men jeg, som sagt, jeg har stadig mine bange anelser. Oh my god, der var en, der jeg har sådan en. Jeg tror faktisk ikke, du skal være bange for, at der kommer sne. Virkelig? Nej, jeg tror ikke, du skal være bange for, at det når at komme. Jeg tror, at det er rimelig. Jeg tror, det er efterhånden ved at blive lidt sent til at komme sne. Nu ved jeg godt, det sagde vi også sidste år. Det sagde vi også sidste år. Der tror jeg faktisk, det kom omkring slut februar. Åh, det går hurtigt med at få upgradet og shoppet. Ja. Det er bare. Jeg er lidt skuffet over, at der ikke er sådan en. Jeg tror, jeg vil være pænt irriteret, hvis. Lyd. Jeg tror, jeg bliver allerede taget over at høre dig lave det. Så bliver jeg nødt til selv at lave lyden. Hvad er der galt med dig, sis? Er du ødelagt? Ja. Yeah. Var sådan, okay. Åh, det er hyggeligt, men hold op, jeg skal godt nok slå sådan noget græs, fordi hver gang jeg slår græs, så kommer græsset til at gro igen. Jeg kan godt forstå, hvor meget græs er lige blevet gødet. Jeg kan godt forstå, at vi bliver hyret til at gøre det her, fordi hold op, mand, altså, det er jo vildt meget græs. Det er lige præcis det, altså, det er jo virkelig meget. Ved du hvad? Historien i dette land er, at græsset er ved at overtage verdensherredømmet. Ja, det er faktisk derfor. Det er faktisk sandt, Siske. Det er faktisk den overtager græsherredømmet. Græsherredømmet, okay. Verdensherredømmet, og derfor bliver vi nødt til at slå det græs her ned. Vi skal nakke græsset sådan, så græsset det stopper med at overtage verdenen. Seriøst, hvem har faktisk opfundet? Hvem har nogensinde tænkt på ideen? Hvem vil spille, hvor man slår græs? Ja, det er virkelig bare sådan, det er bare Roblox i nødskal, ikke? Det er virkelig bare den der, like, nå. Hvad kan man gøre? Hvad kan man lave? Okay, kan man lave et spil, hvor man slår græs? Ja, det kan man. Okay, så gør vi det. Det er sådan lidt den der, findes der også en Roblox-version af det? Det er det virkelig. Det er fantastisk. It's cute. Jeg er så ikke at vide, hvad man skal bruge de her blomster til. Det er altså, der er faktisk en login-bonus, man kan få lige nu. Der er en 10x login-bonus, du kan få. Men blomsterne kan du få pets for? Nå, hvor mange koster det? 150. Åh, hvordan har du allerede fået det? Jeg købte et pet for normalt. Jeg købte det for normale penge. Man købte 25.000. Normale penge? Ja. Har du lige brugt vores bankkonto til at så købe? Ej, bare rolig, jeg har ikke købt Roboxus. Du sagde for normale penge, 25.000. Hvad man tjener, okay? Lød som om du har brugt det fra en bankkonto. Nej, selvfølgelig har jeg det ikke. Det hvad tror du jeg er? 25.000. Undskyld mig. Hvad tror du lige jeg er? Tror du jeg er sådan like onkel Joachim eller sådan noget? Ja, du har flere millioner. Jeg har flere millioner danske arabien kroner. Ja, lige præcis. Jo, jeg har ikke lyst til at skifte min græslåmaskine i grøn. Den er hvorfor så flot, ikke? For den er så pæn. Flower farm. Flower power. Hvad? Jeg har 150. Skal jeg købe et petsiske? De der farme her. Man kan upgrade dem, og så bliver de ved med at tjene penge. De her farm herovre. Det herovre. Der kan man upgrade dem. Så får man for eksempel 2 blomster i minuttet. Og de bliver ved med at være der, også selvom man rebirther. Skal man ind i farmen for at gøre det? Det er over i den anden side. Så hvis man farmer den bestemte gule blomst eller sådan noget? Nej, der er en farm over ved indkøbstingen. Ja. Jeg kan lige vise det. Hvor er du henne? Jeg er lige ved siden af dig. Haha, og du har også den allerede! Og jeg har faktisk snart råd til den dyreste pet. Cool. Hey. Den her! Så kan du se, der er der penge. Og den kan du upgrade, sådan så du får mere i minuttet. No. Og herover er der også, der er blomsterne. Bliver det så permanent upgrade, ja, eller var det? Ja, så bliver det upgradet for altid. Også selvom man rebirther. Lul! Hvorfor gør man aldrig det? Ja? Hvorfor gør man ikke bare det sådan normalt? Det er da mega praktisk. Jamen, det er selvfølgelig lidt. Altså, det er bare AFK-penge, I guess. Og hold op, nu går det mega hurtigt om at få fyldt ja, op. Jamen den her! Jeg har råd til det dyreste pet. Hvor meget koster det? Er du klar? Nej, ja, hvor er du henne? Hvor gammel? Lige henne. Åh, når man har købt én gang, så bliver den dyrere. Okay, er du klar? Open one. Okay, det... Ja, det... Du fik ikke noget godt.
Hvad fik du? Det er en vandslime. Åh, den er cute! Den svømmer. Og er det bare en normal uncommon, eller? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Det så jeg faktisk ikke lige, om den var, men... Skal jeg prøve en firesvisk? Jeg har 150 blomster! Ja. Skal jeg prøve? Ja. Jeg skal prøve en fire. Okay, hvad får jeg? Hvad får Sami? Jeg fik en fire som... Det var en uncommon. Det var faktisk en af de... Ingen... Den var okay! Jeg tager også lige en fra den anden, den der græs ting. Hvad får jeg? Okay, det... Nå, Blossom Slime ser cute ud! Det er ikke fordi, den er sådan... Det værste er, at du vil faktisk gerne have 5 pets, fordi jo flere pets du har, jo hurtigere går det. Kan man tage flere pets på en gang? Du kan have 5 på en gang. Så det er faktisk bare et spørgsmål om at have mange... Hold op, man kan zoome langt ud i det spil. Hold da op. Skal du se, hvordan min ser ud? Prøv at se min! What? Du får en fed... Okay, vandslime, er den... Det er den mest common der. Din grønne er så. Den grønne er også den mest common. Okay. Nej, okay. Den er så. Okay. Jeg fik en naturlig græs slime. Nice. Min er så. Jeg kan godt lide min. Jeg er fan af dem. Okay, jeg fik en også en blomster slime. Slimesen er mega cute. Hvad har spillet? Har de en spillet spring af? Slime. Hvor kommer slimesene fra? Kommer de fra Slime Range eller sådan noget? Det er derfor, at det hele er så slemt her. Det er fordi, at det... Det er på grund af slimeste. Nå, okay, det giver helt... Okay, jeg har også en masse... Prøv at se, jeg har masser af pets nu. Har du... Hold op, det går stærkt med at fjerne blomster og sådan noget nu. Det går virkelig hurtigt. Ja, man kan godt se, det er bare spørgsmålet om bare få de pets, der er lynhurtigt, fordi de gør også, at man får flere penge, når man sælger. Okay, jeg har allerede den blå græsslåmaskine, og jeg fylder min bag op næsten instant. Jeg fik endnu en sød slime. Jeg må gøre det igen. Jeg kan snart få den... Den syvende. Hold op, det går stærkt. Jeg skal også lige have en ny slime. Den er så... Why does it go so fast? Okay, jeg er mega fans af slimesene. De er mega cute. Okay, det må jeg sige. Den her lawnmower her, den har sådan en elektricitet i sig. Det lyder som noget for dig. Du er sådan en rigtig eldreng. Nu har jeg en kæmpe stor bag. Det er cute, det her spil. Jeg sælger mit græs for hurtigt. Hvem er det nu egentlig, vi solgte græsset til? Var det køerne? Næh, jeg ved det faktisk ikke helt. Man kan køre, man kommer også sådan en anden verden herovre. I pyramideverdenen. Pyramideverdenen? Ja, der er en pyramideverden, man kommer over til. Hvordan skal man slå græs i en pyramideverden? Ja, det ved jeg virkelig ikke. Det gad jeg faktisk godt vide. Det må være de gamle faraoer, der... Prøv at se her, så jeg har hurtigt... What? Hvad var det, du havde? Jeg har bare upgradet flere gange. Thomas, når du først har 5 pets, ikke? Hold op, hvor går det stærkt. Jeg har også 5 pets. Jeg får en halv million hver gang jeg sælger. Er det bedre at lave upgrades eller købe nye græsslåmaskiner? Jeg har bare upgradet, så jeg har en masse capacity. Men lige nu, der køber jeg bare en ny græsslåmaskine. Jeg kan købe en hver gang jeg er færdig. Og det går sindssygt hurtigt. Det er hyggeligt, det her, det er mega casual. This is Sammy's kind of casual gaming. Det værste, det er sådan noget her, jeg bliver addicted. Det er sådan noget, jeg kan spille hele dagen. Ja. Også upgrade range, det er mega godt, sådan, så rammer den sådan mere af græsset. Hold op, hvor går det stærkt. Oh my god. Velkommen til græsmåbing simulator. Jeg bliver nødt til at så upgrade min bag eller sådan noget, fordi jeg sælger lige så snart jeg går ud til græsset. Ja. Yeah. Det går alt for hurtigt. Bag skal jeg nok upgrade. Hold op, hvor går det stærkt, men jeg havde slet ikke regnet med, at vi ville komme så langt på så kort tid. Men der er vist også noget bonus lige nu. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor der er noget. Der er et eller andet sælgebonus lige nu. Ja, okay. Det er... Oh my god, jeg kan ikke engang... Min bag er fyldt op instant. Jamen, min bliver også fyldt op instant. Jeg bliver nødt til at så hele tiden fylde min bag op i... Eller lige opdatere jeg i upgrade. Jeg køber en jetmower. Okay, det er ikke sådan en jetfly. Siger. Det siger nye. Der er en grotte hernede. Hvordan skal man slå græs i en grotte? Krystalalteret. Slår man græs dernede? Okay, hvad så truffles? Kombiner 5 af det samme pet, og du får et stronger pet. Der er så meget, man kan lave. Det er helt vildt. Roblox er fantastisk nogle gange. Det må I altså være enige med at sige. Roblox er altså fantastisk med de her spil her. Altså det her, det er cute. Det er cute i spillet. Jeg kan godt lide, hvordan det går så hurtigt. Men når du nok at se de lawnmowers, man får. Jeg har en engel lawnmower lige nu. En engel? Ja, den engel. Okay.
Men jeg har næsten instant allerede fyldt den op, så nu skifter jeg allerede til den cursed. Og så... Så... Hvad for noget? Wow, hvorfor ser den så vild ud? Det er en cursed lawnmower. Den vil jeg også have. Den er forbandet. Den er mega cool, jeg vil også have en forbandet. Wow, den der blå en, der har det der stød, ser vild ud. Og Kaja er også rigtig i gang. Men lige, er du kun ved den blå? Altså, ikke den der normalt blå, den der har det der stødeffekter. Er du kun der? Hvorfor skal du sidde og dømme mig på den måde? Fordi, hvordan har du kun kommet dertil? Det starter jo ligesom ikke med en slime. Mm. Svisk. Hvad? Er you slow? Se, Sisk, og det er derfor, jeg altid har sagt til dig, at det gider ikke, at du altid skal være den første til at spille, for du ved, jeg er langsom. Jeg sidder faktisk og hygger mig. Nå. Ja. Det er faktisk det, jeg gør. Det må undskylde, jeg hygger ikke. Jeg tryharder. Ja, du tryharder mega meget, du gør. Jeg tryharder i Roblox. Jeg kan lide Kajas figur lige. Jeg kan lide Kajas ikke længere en Lego Duplo figur. Ja, hvad synes I egentlig om den? Den ser mega sød ud. Er det ikke mega nederen? Kunne I ikke alle sammen bedre lide Kajas grimme Duplo figur? Nu er bare sådan, nu lige nu en Lego Friends figur i stedet for. Gået fra Lego Duplo til Lego Friends. Ja, men altså, det er jo sådan et, hvad? Jeg synes, det er fantastisk. Vi savner det jo alle sammen. What? Der var en, der fløj på en Twitter-fugl. Oh, nice. Man kan vist få mounts. Mounts? Ja, du kan få sådan, som du kan flyve på og sådan noget at sidde på. Lol, cute. Jeg vil også gerne have nogle af de ting. Oh my god, jeg har fået en bladblæser. Jeg har simpelthen også fået en ildting, så du kan brænde græsset. Åh, det lyder nice, fordi hvis du skal udrydde det her græs her, så er det godt bare at nakke det med det. Ja. Hold op, man får allerede sådan 1 million. Jamen, det er ikke det, også derfor, jeg får så hurtigt. Jeg kan allerede købe den næste græslåmaskine. Ja, altså, du kan også få den der login-bonus, den bliver bare højere og højere og højere. Men hvor mange gange skal man gøre det? Man kunne gøre det én gang, så derfor, jeg venter bare på, at den bliver mega høj, så jeg nakker den. I see. Det går mega hurtigt. Mega nice. I like this. Jeg skal også have sat mit speed op også på et tidspunkt. Men jeg synes bare, at ens bag bliver bare så hurtigt fyldt. Ja, det så man lige har, nu... Det kan næsten ikke betale sig at sætte sit speed op. Fordi det går så hurtigt. Hvor meget er din bag på lige nu? Den er på... Lige nu er den på 75,9. Min er på 441. Go. Oh my god. Hey. Jeg sidder bare og casual nyder mit spil. Det gør jeg da også. Jeg går bare ud med det samme og går ud og nakker noget græs. Hvorfor kan du ikke være sådan i virkeligheden? Bare være sådan, jeg skal bare lige slå græs hele dagen. Jeg er derude og slå græs. Nej, nu får du græslåmaskinen til at gøre det. Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Den røde blomst er mega smuk. Har du set, hvordan dens ansigt ser ud? Nej, det har jeg faktisk ikke helt. Den er sådan helt sådan, skal du score mig? Jeg er en blomst. Ja, jeg er en blomst, der ser sej ud. Jeg er en blomst, kom og giv mig noget pollen. Jeg kan lige, du er her i 2 sekunder, og så siger du bare, swoop, så er du bare væk. Jeg bliver hacket lige. Ja, du hackede faktisk lige der. Du hacker faktisk spillet ud. Jeg kan lige, når du tænder en leafblower, så siger den stadigvæk det samme lyde, ligesom en græslåmaskine gør. Du har fået en hardworking fire minion slime. Oh, nice. Har du set den her græslåmaskine? Den er mega fabulous. Den med vingerne, englevingerne. Den er mega flot. Ja, den der græslåmaskine med englevinger. Ja, den er fancy. Den er mega flot. I like this. Okay, en græsslime mere. Hvad hvis jeg så får 5 af dem? Kan jeg så ikke kombinere dem? Hibiscus slime, okay. Hibiscus. Yeah, what's really pretty! Og jeg elsker også så... Hey, nu har jeg fået den der djævle-agtige en. Nice! Nu har jeg den der ser mega cursed ud, den er sej. Jeg prøver at se, om jeg kan få... For hvis man får 5 forskellige slimes, eller 5 forskellige pets, der er det samme, så kan man kombinere dem. Hvad er det overhovedet, man kan det der pyramidested? Skal man gå derind? Jamen, er det bare en ny verden? Jamen, jeg ved ikke, hvad der sker derinde, men man kan gå derind, når du har den en høj nok tier. Når en høj tier? Ja, høj nok, du ved, græslåmaskinen. Så kan du gå derind. Altså, vi kan allerede gå derind. Jeg ved bare ikke rigtig, hvad man kan derovre, sådan... Sisk! Ja? En vand... Skal jeg prøve en vandting? Ja. Skal jeg prøve? Det vil nok være en god idé. Okay, hvad får jeg? Jeg har nemlig lige fået råd til det. Jeg fik en uncommon. Uncommon er da nice nok. Ja, men...
Den er okay. Den er okay. Blossom slime. Okay, den der unencryp, der er. Lige en til inden der. Så kan jeg nemlig, så kan jeg upgrade dem. Hvis du får mange af hvis de samme. Hvis man får fem af den samme, så kan man upgrade dem. Det minder mig om Box Simulator. Der mangler også noget lignende. Jeg mangler bare en til af den der hedder hibiscus slime. Hibiscus. Gentle plot, men det værste er, at man kan nok godt få nogle bedre pets i de næste verdener. Du siger noget. Oh my god, det værste, det her det er en af de her spil, jeg kommer til at spille uden for optagelser. Oh my god, jeg mangler en til. Ja, jeg kunne også godt finde på at spille sådan det her. Det er så farligt med sådan nogle spil her. Oh jeg bliver god, så afhængig af dem. Kom nu. En til Blossom Slime. Det var også ingen jeg. Jeg har nok af dem. Okay. Bliver det så godt, hvis man upgrader dem? Får man meget ud af det? Det er herinde, der kan man upgrade. Nå. Og jeg ved ikke, hvad man får ud af det, men jeg håber, man får noget godt, så man kan gå til krystalalteret. Og så kan jeg tage alle mine... Men hvad? Hvorfor er der nogen af dem, der er en anden farve? Evolve pets. Evolve? Hibiscus slime is now at evolution 2. Holy moly, de bliver gode! Det kan godt være, man selv skulle opgave. Nu giver den 4 gange. Hvorimod før gav den kun 1,3 gange. Not bad. Jeg overvejer så at prøve at gå over til det der pyramidested. Er det et sted, man skulle prøve at gå over til? Ja. Jeg prøver at gå derover. Det er mere, hvis græsset er mere værd. Hvordan kan der overhovedet være græs i pyramidområdet? Okay, det er godt at evolve dem. Det er meget, meget godt. Det var worth. Rebirth. Kan du allerede rebirth? Okay, nej, men det skal nok have... Ja, det kan vi godt, men det tror jeg ikke er en så god idé. Måske ikke lige nu. Det værste rebirth plejer bare altid at være ret godt. Jeg går over til pyramidestedet. Jeg vil lige se, hvad der er derovre. Nu er jeg nysgerrig. Whoopsie! Okay, er græsset så mere værd, eller er der noget specielt? Og musikken er nice. Okay, så det er ikke sådan en til der stille og rolig musik, som der herovre. Nej, musikken er helt op at køre. Det er bare sådan... Musikken er mega nice her. Der er fest her i ørkenen. Okay. Er der party i party provinsen? Der er party i ørkenen. Den er vild. Party-wardy. Det er party-wardy. Okay, det vil jeg gerne. Hvorfor er der ikke nogen derovre i ørkenen i det hele taget? Altså, jeg kan ikke rigtig finde ud af, om græsset er mere værd, eller om der er noget specielt ved stedet. Jeg kan ikke rigtig tyde det. Jeg kommer at finde ud af det. Nej, du må gerne finde ud af det, fordi du er bedre til at undersøge sådan noget. Yes. Det værste er de der pets der, at få dem levelet op. Hold op, hvor det godt. det giver mega meget. Det kan være, at man måske selv skulle prøve at gøre det. Det er sandgasher, der er her. Hvad koster det at lave det? Jeg kan lige gå over og kigge igen. Jeg tror, det er 350. 350.000? Nej, bare 350 blomster. Okay. Blomster er faktisk lidt det, jeg mangler. Det er faktisk det, der er svære at samle op, fordi det at samle det andet her, det går sindssygt hurtigt at samle... at samle penge, det går mega stærkt. Altså, penge er jo mega easy, det spil her. Men blomsterne, de tager lang tid. Ja, det gør de faktisk. Er der sælge over i græs i den verden? Ikke rigtigt. Det er der, ja. Man kan godt sælge herovre. Sælge kan man godt, men shopper er der ikke. Oh my god, det er musik her. Ja, det er virkelig sådan vildt. Er det mere værd her, græsset? Det tror jeg ikke, men... Hvad er der så specielt ved at være her? Der er mange blomster her til gengæld. Blomsterne er lidt tættere på hinanden, I guess. Oh my god, jeg kan godt se, hvorfor folk ikke er derovre, fordi... Man skal jo upgrade. Ja, det er faktisk rigtigt. Jeg skal allerede tilbage igen. How do I come back? Jeg kunne ikke finde døren. Time to go back. Jeg tror faktisk, det er gode idé at få upgrade den der flower farm der. Ja, faktisk. Jeg har 120 millioner. What? Holy moly. Jeg skal også lige... Jeg har en trimmer. Hold da op, det er noget af en trimmer, mand. Det må jeg sige. Jeg har aldrig sådan oplevet en trimmer, der tog så mange meget. Det må da være verdens mest farlige trimmer nogensinde. Men hvis ikke nogen har prøvet sådan en græstrimmer, ikke? Det er sådan en, hvor der kører sådan en lille tråd rundt. Den kan jo bare smadre det hele. Og jeg opgraderer min blomsterfarm. Nu giver den 13 i minuttet.
Det vil være godt, fordi man kan også se, at det er blomsterne, der er besværlige at få. Ja. Så det er dem, man skal virkelig have upgradet. Jeg har også... Den der wheat farm, den er mega dårlig. Jeg får 7 i minuttet. Nå, wheat farm, den er ikke så meget værd. Nej, jeg tror ikke, den er så meget værd, fordi det er for nemt at få penge. Men at få blomster, det tager for lang tid. Ja, okay. Okay. Så jeg tror, det er bedre at bruge sine penge og sin energi på, på det andet. Fordi det kan man ligesom bruge til noget i længere tid. Men har ikke engang lyst til at upgrade speed, fordi ens bag bliver stadig fyldt så hurtigt. Ja, altså jeg fylder stadigvæk min bag nærmest instant. Ja, det gør jeg også. Hold op, mand. Det er helt vildt. Det er virkelig vildt. Prøv at tænke, at nogen bruger Robux på deres spil, ikke? Altså, man er allerede så overpowered nu. Ja, præcis. Det er så, hvorfor skulle man nogensinde gøre det? Like, jeg er allerede tier 27 nu. Det går i hvert fald meget hurtigt med at upgrade. Det er meget chill, det her. Jeg kan virkelig godt lide det. Det er meget nice. Det er afslappende. Og det er det, der er farligt ved at spille sådan noget. Jamen, det er det virkelig. Det er farligt at spille sådan noget som det her, fordi... Hold op, mand. Hvor kan det tage meget ens tid lige pludselig? Ja, præcis. Jeg kommer til at spille her hele dagen. Roblox, why you do this to me? Oh yeah. Dø, blomster. Dø. Alle blomster alle skal græs. Dø. Alt græs skal dø. Græsset skal bare dø. Jeg vil gerne købe en pet fra Sanne Gashati. Har du råd til det? Ja. Yeah. What? Det vil jeg gerne prøve. Hvordan har du fået råd til det? Jeg sparer. Jeg går derover nu, så. Ja. Jeg vil over altså se, hvad det er. Hvor meget har du råd så, til det? Jeg har kun 150 blomster. Nå, men det kan være, det er fordi, du nok har købt flere af de der fra græsset, måske. Ja, men jeg har også købt mange meget for penge. Okay. Jeg vil se, hvad jeg får. Okay, hvad får jeg så herover? Okay, hvor meget koster... 250, det har jeg råd til. Okay, hvad får jeg? Jeg må få noget godt. En sand slime. Okay, hvor meget giver så sådan en? Du ved, hvis du ser, hvor mange X den giver. En sand slime... Den gav faktisk ikke så meget mere end alle de andre. Hvor mange X? 1,55. Okay, det... Ja, okay. Det er meget basic. Hvis du gerne vil have en kæmpe bonus, ikke? Ja. Bare køb de billigste, og så få de der epic eller sådan noget, de der hibiscus eller hvad der er. Og så bagefter bare evolve dem. Jeg giver det bedre. Det er sindssygt godt. Og så prøver jeg også bare at gøre det i stedet. Altså, de er sindssygt gode. Så prøver jeg at gøre det. Men ved I hvad, folkens, jeg vil sige? Jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I sidder og ser med. Og også fordi I har set med i den her omgang her af det her Lawn Mowing Simulator. Hvis I gerne vil se mere af det og se os spille videre, I guess, så må I selvfølgelig som altid gerne lægge et kæmpestort like. Så bliver vi rigtig, rigtig glade, og så ved vi, at I rigtig godt kan lide det her. Yeah. Og at det er noget, vi skal blive ved med. Lige præcis. Fordi vi vil nemlig sige rigtig mange tak, fordi det var, at I så med. Og ja, bye bye!